0. Det blev annulleret. Det er sidste mål, så er kampen lukket. Kom. Hold hovedet koldt. Det gider jeg ikke at høre på. Hvis vi kan score 3 mål i første halvleg, så vil de også. Kan vi stå det, indtil vi får vi. Hvordan, alt på det her, inden der nogen, der går, hvordan ser den ud, indtil vi kommer ind igen? Kan vi ikke bare tage det? Vi kører 3 forsvar, Vi kommer ind til noget. Vi kører tre, vi kører med, skriver mig og...